Pæn goddag, mit navn er Christoffer, jeg arbejder hos Amio, sidder til daglig inde i supporten, og i dag vil jeg vise, hvordan man laver en rapport for lagerværdi per dato i Flexbox Backups. Det er en rapporttype, der bruges især i forbindelse med status, hvor man kan se, jamen, hvad er den forventede lagerbeholdning i butikken, før man begynder en status for at få den faktiske lagerværdi. Måden vi kommer ned til rapporten på, det er, at vi logger ind på Flexbox Backups, går til fjerde knap herude i hovedmenuen til venstre, der hedder rapporter, og vælger lagerværdi per dato. Det er den fjerde knap her i lager. Det kræver selvfølgelig, at man har lagermodulet slået til. Som standard viser den dags dato, i det her tilfælde den 17.10.2023. Jeg viser til sidst, hvordan man ændrer dato, men jeg vil lige demonstrere, hvordan selve rapporten virker først. Til at starte med, så ser vi en komplet view af alle vores produkter, der er lagertal på i butikken. I det tilfælde starter vi ud med produktnummer, navn, brand, farve, størrelse, kostpris, antal på lager og værdi. Værdi er udregnet på baggrund af, jamen, hvad er kostprisen på den enkelte vare, og hvor mange er der på lager. I tilfælde af den første her, har de en kostpris på 30, og der er 15 stykker på lager. Derfor får vi en faktisk værdi på 450 på lige præcis den her basic t-shirt fra bestseller, farven hvid, størrelsen small. Vi har i alle 5 sider, som også bliver vist både i top og i bund. Og der bliver også vist, jamen, hvad er datoen for den her lagerværdi. Nu går jeg så til sidste side. Det kan du gøre enten ved at rette i sideantallet her, trykke på, og hvis du gerne vil ind på en specifik side, så for eksempel, jeg vil gerne på side 3, kan jeg enten gøre det. Tryk der, og så sige egentlig bare tryk enter, eller jeg kan trykke på knappen næste side her, så viser den næste side en af gangen. Eller hvis jeg nu gerne vil til sidste side, har jeg en knap her, der hedder sidste side. Jeg kan også genlæse rapporten, så kommer jeg tilbage til første side. Den genlæser selvfølgelig alt efter den dato, du har valgt. På sidste side, der ser vi også et total. Det betyder simpelthen, at vi får et total over, hvor mange er der på lager, og hvad den faktiske værdi. Så på baggrund af alle de produkter, der er på lager, og deres sammenlagte værdi, så har jeg en sammenlagt værdi på lager på 30.765 kroner i det her tilfælde. Lad os nu sige, at jeg gerne vil have den her printet ud, så jeg har den fysisk. Kan jeg til enhver tid bare trykke på udskriv, så spørger den om, jamen, hvad skal sideformatet være, og hvordan skal den vende, om det skal være landskab eller portrait. Jeg kan også i tilfælde af, at det nu er noget, jeg skal sende til bogholder eller ekstern revisionsfirma eller sådan noget stil, kan jeg altid eksportere den som et hav af forskellige filer, alt efter hvad der er nødvendigt, både som Word, Excel, PowerPoint, PDF og en masse andre. Hvis jeg nu gerne vil ændre datoen, så jeg egentlig gerne vil se for eksempel fra 1.1.2021, så kan jeg altid bare vælge en dato. Det kan man gøre enten ved hjælp af kalendervirret, eller man kan trykke direkte herinde. Nu tager jeg det eksempel, jeg viste, så vi tager den første i 1.1.2021. Går jeg herover i højre, og siger vis rapport. Nu får jeg så en rapport over, jamen, hvordan var lagertallet i 2021. I det her tilfælde har jeg ikke noget på lager den dag, fordi det var før butikken den blev startet. Og det er simpelthen egentlig sådan, man laver lagertræk, eller man laver lagerværdi per dato i Backoffice. Rigtig god dag.